Velkommen til Bevægelsesfabrikken. I den her lille introfilm vil vi gennemgå, hvordan du laver din egen bevægelseshistorie. Hvis du vil læse mere om Bevægelsesfabrikken, så brug hamburgermenuen til højre. Når du er i gang med din historie, starter du med at klikke på Start din historie. Da du skal speake din historie, skal du sige okay til at bruge computerens mikrofon. Så er du klar til at vælge den første figur og bevægelse i din historie. Klik på ny. Her kan du vælge mellem bevægelsestyperne puls, styrke, rolige bevægelser, udfordringen, balance og koordination. Nogle bevægelsestyper findes i turbo og er markeret med et løberikon. Nogle i super slow, de er markeret med et snegleikon. Nu vælger vi den første person i historien. Alle figurer findes på forskellige baggrunde. Vælg den, der passer til din historie. Nu har du mulighed for at indtale den del af din historie, der passer til denne figur og bevægelse. Så skal du klikke på Indtal din historie. Du kan også vente, så lukker du billedet på krydset i hjørnet. Og sådan bliver du ved, indtil din historie er færdig. Hvis du kommer til at placere en figur forkert, kan du bytte rundt på rækkefølgen ude til højre. Klik først på figuren. Træk så. Hvis du vil slette, klik på figuren og vælg skraldespandsikonet. Vi anbefaler, at du speaker din historie, når alle bevægelser og figurer er sat rigtigt sammen. Start med den øverste og vælg indtal din historie. Her indtaler du den del af historien, der passer til dette klip. Alle klip varer 30 sekunder, så du har god tid til både at speake og se bevægelsen og fornemme musikken. Husk at tale tydeligt og langsomt tæt på den mikrofon, du bruger. Du skal bruge afbryd, hvis du vil lave hele klippet om. Den kan ikke bruges som pauseknap. Når du er færdig, klikker du på fluebenet. Sådan fortsætter du med alle dine klip. Når hele din historie er speaket til alle dine valgte figurer og bevægelser, vælger du Færdig med min film. Så skal du navngive din historie og skrive, hvem der har lavet historien og hvilken klasse du går i og hvilken skole du går på. Hvis du vil have den færdige film med din historie sendt på mail, så skriv en mailadresse. Ellers tryk færdig og vent på, at fabrikken samler din historie. Imens kan du bevæge dig til den historie, fabrikken foreslår. Når filmen er færdig, kommer dette skærmbillede. Nu har du flere muligheder. Du kan downloade din historie lokalt til din computer. Du kan se din historie her. Eller du kan kopiere linket til historien og bruge det igen og igen. Du kan til enhver tid åbne linket og arbejde videre i din historie ved at klikke på Rediger. På den måde kan andre også bruge din historie og arbejde videre med den. Du kan også vælge at indsende din historie og deltage i vores løbende konkurrencer. Derfor er det vigtigt, at du husker at opgive det rigtige skolenavn og klasse, når du navngiver din historie.